Hej og velkommen til FF, stedet hvor du både kan få undervisning og den nyeste information vedrørende den danske folkeskole. I dag skal vi dog se på noget lidt anderledes, nemlig YouTube. Og derfor skal den her video også ses som en slags intro-video til den her kanal. Så, hvorfor YouTube? Hvorfor ikke? Som lærer skal jeg alligevel forberede undervisning dag for dag, og sætte mig ind i de her informationer, man bare skal vide noget om som lærer. Så hvorfor ikke udnytte den her mulighed og tage de informationer, den viden og lave videoer, for så at nogle andre måske kan få gavn af det. Altså, hvis du søger på engelsk, kan du stort set få svarene på alting. Men på dansk, ja. Så derfor så vil jeg prøve at påtage mig det her ansvar og lave videoer, for eksempel omkring den nye skolereform, idrætseksamen, undervisningsmetoder, og generelt bare undervisning i de fag, som jeg alligevel laver undervisning af dag for dag. Tiden går, og som lærer skal man alligevel sætte sig ind i de nyeste metoder og holde sig innovativ i forhold til den tid, vi lever i. Og netop derfor er folkeskolen i forandring. Videoerne er således skabt ud fra den forudsætning, at det alligevel er noget, jeg skal vide noget om. Og videoerne gør alligevel også, at jeg kan kigge på nogle af de fejl, som jeg gør ubevidst. For eksempel bruger armene for meget. Hvis I har noget om det, så skriv det i kommentarerne nedenunder, noget jeg skal blive bedre til. Fordi at ideen er, at jeg skal prøve på at styrke mine lærerfærdigheder igennem det også. Altså blive bedre til at undervise, blive bedre til at formulere mig, blive bedre til at vejlede. Så størstedelen af de her videoer er for min egen skyld. Trust me. Men samtidig vil jeg også gerne have, at videoerne, undervisningsvideoerne i hvert fald, bliver brugt i min undervisning, således at man så kan se den her video, få den information, man skal bruge til undervisningen dagen efter, så eleverne ikke nødvendigvis behøver at læse det, eller så man bare hurtigt kan komme i gang med undervisningen, i stedet for at det i for eksempel historie bare bliver læs, gennemgå, læs, gennemgå. Men derfor bare gennemgå, komme i dybden og arbejde med stoffet meget hurtigere. Ligeledes skal jeg selv se de her videoer og forhåbentligvis huske det stof, som jeg skal kunne, i stedet for at jeg skal kunne et pensum udenad, eller hele verdenshistorien udenad. Så derfor så er der allerede ret mange aspekter, som de her videoer forhåbentlig kan hjælpe med. De her faglige områder er matematik, idræt og historie. Og områderne vil være for eksempel i historie, så er der allerede 29 punkter, som jeg kunne tage fat på. Det er sådan obligatoriske punkter, man skal igennem fra 4. til 9. klasse. Kanonlisten. I idræt vil det være den teoretiske indsigt og tekniske indsigt, der er i idrætseksamen. I de her undervisningsvideoer, der vil jeg have en elev med i optagelserne, under optagelserne, som har en tendens til at forstyrre undervisningen lidt. Og ideen med de forstyrrelser, det er, at man ligesom får den der snap out of it, hvis det er, at du lige pludselig falder lidt hen. Fordi undervisningsvideoerne vil have faglighed i sig, og muligvis lidt monotone og kedelige. Så derfor så vil jeg prøve på at have ham her med til at forstyrre undervisningen i den forstand, at man så kan associere, altså at man får en reminder på den videos indhold. For eksempel, hvis jeg står og snakker omkring 1. verdenskrig, så hører du en guitar, der spiller, eller en, der begynder at støvsuge. Så kan du ligesom finde bedre at huske, okay, en støvsuger, det var et eller andet med 1. verdenskrig. Det er i hvert fald ideen. Det her det er et eksperiment, så vi finder ud af det. Samtidig så tilføjer også videoerne en form for humor, og gør dem ikke nær så monotone og kedelige. Grundbøgerne, som jeg vil benytte mig af, er også de, som jeg vil anbefale, som er de mest moderne eller nyeste, og det er bøger inden for Alenia og Gyldendal, hvor at idrætsbogen hedder Tjek på idræt,
og er blevet publiceret i 2015 af Gyldendal. Den er lavet med henblik på idrætseksamen for 9. klasse, og der er 8 kapitler, og hvor at 6 af dem indeholder de områder, som man kan trække. De sidste 2 handler omkring, hvordan man laver et tema, hvordan man sætter det sammen, altså det her, den tekniske del og den teoretiske del skal have en kobling under et tema. Og det er den bog, som jeg vil henvise til. I historie, der er det udkig fra historiekanon, og den er så i vores tid, det vil sige de sidste punkter, eller de seneste punkter, som der lige er blevet lavet, hvor det nyeste punkt er 11. september 2001, hvilket så også vil være den video, som jeg går i gang med. Og bogen er fra Alenia i 2014, og den er skrevet af Peter Beider, som også har skrevet flere rejseguides og lavet meget undervisningsmateriale i løbet af de seneste 20 år. Matematik er klorit 9 fra 2010, men den er 3 dele, hvor den nyeste del faktisk er fra 2015. Og det er også med henblik på eksamen og udskoling, og den har en god struktur. Hver kapitel eller hver matematiske faglige område starter ud med en introduktion. Så har vi en mundtlig eller fælles del, og så har vi noget problemløsende og noget færdighed og nogle afsluttende kommentarer, pointer. Det er sådan den opbygning, de har. Når alt det her er sagt, så betyder det, at den her kanal den henvender sig mest til udskoling, altså 7. til 10. klasses elever, og i hvert fald det faglige stof. Den vil også henvende sig til lærerstuderende og lærere, og selvfølgelig forældre, som også er interesseret i at høre omkring, hvad deres børn laver eller lærer i folkeskolen, og måske har lyst til at hjælpe dem igennem de her videoer. Informationsindsamlingen vil være fra troværdige kilder, såsom Folkeskolen.dk, EVA.dk, Skolen i bevægelse, EMO, Retsinformationen. De faglige områder vil være som sagt fra Alenia eller Gyldendal, samt min personlige erfaring og viden som folkeskolelærer. Interessen og lysten til de her videoer her kom faktisk allerede, da jeg skrev min bachelor omkring den nye skolereform. Den hedder Indblik i folkeskolen 2016, og hvis du har lyst til at høre om den eller læse den, så kan du se linket her i videoen. Der vil være en video, hvor jeg gennemgår og i meget lange træk, hvad den egentlig handler om, og du vil få informationer vedrørende den danske folkeskole. Og du får at vide, hvordan man skriver en bachelor til 12-tal. Bum, bum. Men ellers så vil jeg bare sige, ha' det godt.